Valde. Kære Valde, et lille Det er for farmor. for at høre, om du har det godt. Hvordan går det med den? Leger du med, der kører? Og det så til børn. Eller leger du med den? Rundt i en god sten og rende. Ja, farfar og Som har en ko, som har med sin navn. farmor savner en sød, der bor i et. Hus på Kisnærhus. Hvem kan det mon være? Han har en Og han er farmor rigtig til dig. kærlig hilsen. Han Flot, Valde. Kan du smile til farmor? må ind i seng.